Tak fordi I er kommet til det her pressemøde om den aktuelle påskeferie-situation. Som følge af den seneste tids ferie ser vi os nødsaget til at indføre en række tiltag, som sikrer, at vi snarest muligt kan komme tilbage til en normal hverdag. Vi tester i øjeblikket meget, også mere end vi plejer, og specielt fars tolerance har været testet gennem både hals, næse og ører. Derfor vil der blive indført et forbud mod at forsamles i mængder, som er øh, i nærheden af mig. Samtidig vil der blive indført restriktioner på, hvilke problemer jeg gider at tage mig af. Særligt områder som han er over på min side, og den lejede jeg altså med først, vil blive lukket fuldstændig ned. Der vil være et skærpet fokus på, at far kan få lov at sidde bare 5 minutter, uden at blive involveret i kalderhav, ludo eller Heimlich manøvren. Når far siger, at jeg sætter mig for at læse en bog, så opfordres man kraftigt til at lade være med at vække mig, før minuttallet overstiger 30. Der har været en eksponentiel stigning i mængden af hyggelige ferieaktiviteter, som far har været en del af, og yderligere pustede æg vil få alvorlige konsekvenser i form af blinkende lygterreferencer, som er fra før I blev født. Vi vil genindføre sengetider, og der vil ligeledes blive sat begrænsninger på, hvor meget chokolade vi vil bruge på at bestikke jer, bare for at få en lille smule ro. Vi vil øge afstandskravet til bedsteforældre, således at de ikke længere kan proppe jer med chokolade i en grad sig selv får grejen og sidder og synes, det er ubehageligt at kigge på. Vi har oplevet hunde, katte, krigeriske vikinger og nationer i Game of Thrones være bedre til at overholde fredsaftaler, end I er lige nu. Og derfor vil vi gældende fra i morgen overgå til et system, hvor I igen er lærernes problem. Vi ser frem til, at alle er færdigferieret, for far har virkelig brug for ferie nu. Tak. Tak fordi du så min video. Du opfordrer os kraftigt til at trykke på subscribe, så du også ser de næste videoer jeg laver, når vi er færdige med at holde ferie.